Velkommen til en ny blog. Jeg vil fortsætte lidt med at snakke om de her forstadier til en egentlig klarvoyance. Altså, det er jo sådan, at når man mediterer, så bruger man en masse tid på at så bygge sin personlighed op, kan man sige på en måde, men også ens bevidsthed eller en sjæl. Og hensigten med det, det er at få en slags form for, kan man sige, ro. Så det er ligesom, at der kan komme indtryk til en, som ikke bare stammer fra det sociale liv. Og det er ligesom det, som man selv ligesom, kan man sige, bidrager med i det meditative liv. Men når man så ligesom når til et vist punkt, hvor den her klarvoyans ligesom begynder så ligesom at gøre sig gældende, så kommer der ligesom nogle ting til en, som man ligesom meget hurtigt mærker, at det her, det kommer ikke fra mig selv. Og her skal man nok være sådan meget sådan kritisk, fordi det er meget nemt at så indbilde sig ting, at det kommer. Særligt hvis man har behov for en slags form for ønske om at nå i kontakt med den oversanselige verden. Altså det er der mange, som har som mediterer, fordi de har sådan en slags form for umiddelbar fornemmelse for, at der må være en eller anden form for oversanselig dimension i det hele. Ikke fordi jeg er sådan tro eller sådan ting, at det er noget, de ønsker og håber og får trøst og sådan ting. Men mere for, ligesom, de oplever, ligesom, at det er en naturlig kan man sige, del af det, de sanser og føler og tænker. At det der ligesom til grund for alle de her ting, det der, der ligger der noget. Og af den her type oplevelser, så er der forskellige, kan man sige, grader af de her forskellige ting. Altså sidste gang, så talte jeg ligesom med, om den her person, som skulle til Amerika, og som så hørte nogle dialekter, som så senere hen viste sig at være den dialekt, de talte det sted. Og det er ligesom en slags oplevelse, som ligger egentlig ret tæt på det sanselige. På den anden side, når hun så oplevede de her ting, så var det ligesom en slags, havde sådan lidt drømmekarakter, ligesom det om morgenen, så satte det ligesom hendes, kan man sige, hun satte nu i gang i hende. Hun følte ligesom, at hun gik ligesom ud over en grænse, kom nu slags flow i hendes følelser, så ligesom når hun stod op, så var det ligesom sådan der, at det ligesom det bliver kraftigere, og hun følte ligesom, at det var en kraft, som inkarnerte, kan man sige, eller kom blive en del af hende, samtidig med, at hun oplevede det her. Og det snakkede vi også lidt om, at det i forbindelse med sådan nogle ting der, som tit i begyndelsen kommer ligesom om morgen, eller også som kan hænge sammen med en strøm og sådan ting. Der er der en slags form for fællesskab. Altså man føler, at man ikke bare oplever at høre en dialekt, men man føler ligesom, at man er en del af noget. Et fællesskab, hvor man ligesom også ligesom kan mærke, at man føler på en anden måde. Når man står inde i den her stemning, så kan man mærke, at det, som det påvirker ens ligesom, måde at tænke på. Så at man føler, at man tænker mere som amerikanere. Hvis man lærer de her amerikanere at kende, for eksempel, så finder man ud af, ligesom, at der er en mængde måder, kan man sige, som de tænker, føler og agerer på, ud fra nogle andre præmisser end vores her oppe i Norden. Og det begynder man så at lære at kende. Og det er sådan en vigtig del af det, at man ligesom bliver klar over, at i den her oversanselige verden, det er ikke bare ligesom noget med at se farver og aura, men det har også noget med, at man deltager i verden. Og at man har ligesom tilgang til det, som foregår i Amerika, det som foregår i Østen, det som foregår altså hele verden rundt. Fordi så begynder man ligesom så at få den her rigtige følelse over for sit astralhjem, at man er en del af det. Og det ser man også ligesom hos afdøde, efter de er døde, så vandrer de ligesom rundt på en vis måde i verden. For ligesom så samle op det, som er sket på jorden, mens de har levet, kan man kalde det for. Jeg tror, det er sådan lidt fornuftigt at sige det på den måde. Og derfor er det vigtigt, at man også mediterer, fordi at man kan ligesom have den her
kan man sige, styrke og kraft og koncentration, nærvær. Det er ligesom, når de her ting kommer, at man kan ligesom tale til sig på en konstruktiv måde. Sådan at man kan ligesom tale op, og så kan man sige, se, at det er okay, det her eller noget andet. Af det, jeg plejer at opleve. Og så ligesom prøver ligesom at fordybe sig i det, sådan at ligesom man begynder ligesom at leve et andet liv, faktisk talt, sammen med de her mennesker. Altså, jeg vil komme med sådan et eksempel. Altså, det var en gang, jeg talte med en, som havde boet i England en del år. Det var jeg ikke klar over på det her tidspunkt. Og så var det en dag, hun kom, og så kom hun ned, der hvor jeg boede. Og så bankede hun på døren, eller ringede på døren. Og så når hun så stod i døren, så sagde jeg, hov, hvad er det med dig? Så sagde jeg, du taler ligesom John Cleese, han der komikeren fra Monty Python. Når jeg, han taler London-dialekt, så taler jeg sådan, sagde hun, ja. Ja, hele omkring der, sagde jeg, det er ligesom der, er det sådan, at du hele dit væsen, det ånder ud og taler engelsk, ligesom John Cleese taler engelsk. Og det stillede hun sig først sådan meget undrende over for, og sagde hun, og sådan ting. Men så ligesom, når hun så sundede sig lidt, så sagde hun, nå ja, jeg har lige snakket med min engelske veninde om et land. Og de har så talt engelsk som London-dialekt sammen. Og det har så varet hele turen fra det, hvor hun boede, og ud til os. Og så var det der stadigvæk. Og det sanset, jeg så på den her måde, at ligesom jeg pludselig så blev enormt levende. Så ligesom jeg følte, ligesom jeg levede sammen med den engelske verden, altså med London, sådan set som jeg var i London. Og det var ligesom sådan, hele den her følelse, så den bredte sig ud over, så ligesom hele min aura blev fyldt op af den, og ligesom, jeg var nødt til, ligesom, til at, og så ligesom på en vis måde, slippe det, man er i gang med på en vis måde, hvis man skal opleve de her ting stærkt nok. Og det man så hører, ligesom, det er, at man hører ligesom, ikke bare London, men man ligesom begynder at mærke, ligesom, at man kommer også ind i en anden dimension. Og det er den her historiske dimension. Men man begynder faktisk at lære et folkeslag at kende på det astrale plan. Og det er meget sådan vigtigt, at man ligesom tager det op i sig, og så prøver ligesom at så holde fast i det i meget lang tid, hvis man kan. Så det er, at man bliver ved at så være i den her tilstand. Så det er som, at man ligesom tager måske en kvarter eller en halv time, eller hvor meget tid det er hver dag, og så prøver også at genopleve det her ting. Så kommer der selvfølgelig en masse med fantasier ind, og alle mulige sådan ting. Og det gør ikke noget, fordi de vil så forsvinde, kan man sige, efterhånden, så man koncentrerer sig om det. Og det, man så på den her måde oplever, det er, at man ligesom begynder ligesom at så se ind i folks, ligesom slags form for, kan man sige, folkesjæl, kunne man kalde det for, til en vis grad. Altså nu er der mange dimensioner af det her folkesjæl, så derfor skal jeg ikke lægge mig fast så meget på det. Men i første omgang så er det meget vigtigt, at man ligesom oplever, at man er en del af en anden verden. Men også at man kan tage til sig den her stemning, som der er i det engelske. Altså når man kommer som turist for eksempel til London eller til Frankrig eller andre som steder, så gør man helt spontant, så går man ind i den her verden, og så føler man ligesom, at man er omgivet af et andet sprog, en anden kultur. Og i en sådan periode, når man så er der, så føler man ligesom, at man er en del af den her kultur. Man kan mærke det påvirker ens kropssprog, ens måde at tænke på. Man pludselig ikke har mærket det. Nu tænker jeg fransk, nu tænker jeg engelsk og sådan ting. Og det er enormt vigtigt, fordi så ligesom lader man det her astrale verden ligesom begynde at brede sig ind i sin egen aura. Og så begynder den at gøre sig gældende på den her måde. Så det er ligesom ikke bare ligesom det her, at man ligesom skal opleve, ligesom, at man kommer til et fremmed land. Men man skal ligesom også begynde at lægge mærke til det her kulturhistoriske i det. Og ligesom også ligesom, for hvis man fordyber sig videre i det, så begynder man ligesom også at blive klar over, hvad ligesom
England eller Frankrig, kan man sige, måde, kan man sige, betyder for en historisk puke eller sådan ting. Og dermed så begynder man at leve sig mere og mere ind i en slags form for sjældig kvalitet, som de her lande har, i en bestemt epoke, som det er. Og det er enormt vigtigt, fordi så begynder man faktisk også ligesom begynder at lægge mærke til, også hvis man arbejder videre med det, så vil man ligesom også lægge mærke til det, at det hænger også i det samme med ligesom ens karma eller ens reinkarnationssystem. Altså ikke bare i fortiden, men også fremad. At man ligesom er forbundet med en historisk strøm, eller hvad man skal kalde det for. Jeg kan huske i begyndelsen, når jeg ligesom, når jeg begyndte at meditere, så mediterede jeg på sådan nogle Steiner-meditationer, som var meget sådan tankekoncentration og sådan ting. Og Steiner fortalte så, at hvis man gjorde det, så ville man opleve sådan og sådan. Og det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Men det jeg så oplevede, det var, at jeg begyndte at komme ind i en slags indisk verden. I hvert fald asiatisk, men jeg vil også sige, at den var indisk. På den her måde. Og jeg begyndte at se figurer omkring mig. Jeg kunne mærke, ligesom, at det var mange ting, som forandrede sig så meget, ligesom, at jeg ligesom begyndte at leve mig ind i en anden tilstand i hvert fald. Dengang så var jeg ikke klar over, at det var en kultur så meget, fordi ligesom, jeg holdt det ligesom mere på det kan man sige, almindelige sanselige plan. Så ligesom, det blev mere som sansindtryk i begyndelsen. Ja, så gik der på den her måde sådan cirka 2 år, hvor jeg sådan mere eller mindre, skal man sige, jævnlig havde det, man kunne kalde for åndelige oplevelser, oversanselige oplevelser, som ingen ikke rigtig kom af min teknik, men som kom ligesom til mig, fordi ligesom, det lå uden for mig. Det lå ligesom i min karma, eller hvad man skulle kalde det for, altså min reinkarnationssystem. Men så holdt det op, og så var der ligesom ikke rigtig mere i den der pose. Og så, hvad skulle jeg så gøre? Jeg så læste jeg en masse ting, og prøvede ligesom at finde ud af det sådan mere intellektuelt, hvad var de her ting bestod i, og hvad der var for noget. Og det fandt jeg kun delvis ud af. Og så gik der faktisk sådan cirka første opgang, cirka 15 år, fra de her ting begyndte at ske, til ligesom der kom en ny oplevelse af den her art. Altså hvor jeg ligesom igen følte ligesom, at det nu er det ikke mig ligesom, og mine meditationspraktiske resultater, som bestemmer det, der kommer til mig. Men det er ligesom noget andet, som kommer udefra. Og efterhånden så udviklede det sig sådan der, at ligesom jeg blev klar over ligesom det, at ligesom det jeg så, kan man sige, satte i gang. Det var ligesom mit forhold til, kan man sige, den her indiske kultur og til den europæiske kultur. De her 2 kulturer, ligesom, de var jeg ligesom, kan man sige, vævet ind i på en bestemt måde. Og det var ligesom det, jeg ligesom skulle genopdage gennem de her ting. Og blive klar over mig selv, sådan så ligesom jeg fik en slags billede af mig selv. Ikke bare som en slags, kan man sige, meditativ bevidsthed, men som også en sådan bevidsthed, som kunne ligesom gøre rede for sin sammenhæng i de her kulturer. Og på den måde så kom jeg meget mere frem til noget, som jeg kunne bruge, end jeg ville gøre, hvis jeg ligesom havde oplevet, at jeg havde inkarneret der og der og der, på sådan en tilfældig måde. Og derfor sagde jeg også som senere hen, så er jeg ligesom fokuseret mere på de her, kan man sige, historiske, ikke sådan særlig individuelle ting i de her ting. For jeg synes, det er sådan mange gange, når jeg snakker med folk, som fortæller om alle deres inkarnationer og alle mulige spændende ting, så har de ligesom ikke rigtig fået det her ud af det, som er spirituelt. For de har ikke lært at forbinde sig med den oversanselige verden. Man kan også se nogle gange på deres astrallegemer, ligesom inde i deres ligesom, astrallegemer hule, kan man sige på en vis måde, så danner sig der hele tiden sådan nogle forestillinger om, hvad de har været for nu.
Og det er de meget opslugt af, og ligesom de er meget fascineret over, at de har været sådan og sådan. Men man lærer ikke rigtig noget over den oversandslige verden på den her måde. Man bliver en slags form for, kan man sige, sådan robotagtig, kan man sige, spirituel menneske, synes jeg. Og det er ligesom derfor, jeg ligesom laver de her blogs nogle gange, for ligesom så komme med nogle alternative tilbud til, hvad meditation kan være, i stedet for de her ting.